Det er godt der. Wow, vi kører hurtigt, prøv at se. Holy moly. Spørgsmålet er, om den eksploderer, når den lander. Ah, la, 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 ja. Goddag sommer, velkommen til Fokus Games i dag, guys. Jeg vil have mig tilbage med noget mere rampe, flere ramper i GTA 5. Jeg har fundet den her rampe her, som til synligheden skulle være den største rampe i hele spillet. Vi kan ikke komme højere op nu. Den her rampe her, den skulle svare til, at vi sådan i cirka er ude i rummet. Så har jeg også fået sådan noget på, så vi kan komme så højt op som overhovedet muligt. Så den her rampe her, den er virkelig, virkelig sindssygt. Fordi I kan huske, den allerførste rampe, vi prøvede, den var forbundet til et hus, op på toppen af et hus, og så ned. Den her rampe her, den er forbundet fra, altså bunden af den her rampe her, er i bunden af toppen af et hus. Så det vil altså sige, at den her rampe her, den starter i bunden, nede fra toppen af en af de største huse nede i byen. Så vi er kommet mega højt op nu, og det er der nok mit svar til, at vi er ude i rummet. Så nu skal vi altså prøve at køre nogle biler ud op herfra. Det kommer til at blive fuldstændig vildt. Jeg ved, I er mega vilde med det her. Og jeg har selvfølgelig nogle flere rammer til, at vi kan prøve det her, hvis I synes, det er stadig er mega fedt at se. Så jeg har både fået ramper, hvor det er, vi kan køre ud for nogle af de største bjerge i hele spillet. Jeg har fået en ramper, der er sådan nogle parker, vi skal igennem, alle mulige sindssygt vilde ramper. Så hvis I også gerne vil se det, så vær sikker på at smadre like-knappen fuldstændig således, at den eksploderer. Lad os se, hvor mange likes vi kan ramme på den her video her. Lad os se, hvor hype det er for, at vi gør det her. Okay guys, jeg tænker lige, vi prøver at finde bil, vi skal prøve frem i dag. Vi prøver lige at hoppe ud her en gang her, så prøver lige at se, hvad for nogle biler vi skal have frem. Vi har lidt forskellige, altså vi, som altid, synes jeg altid, det er en god idé at teste nogle af de her superbiler her. Den her, det er nok den hurtigste superbil, den skal vi helt sikkert teste. Jeg ved ikke, nu vender mig lige selv om, så jeg ikke skal spørge dem alle sammen sådan der. Noget jeg også tænker, at det kunne være sjovt at prøve, det var måske en bus. Det kunne være ret sjovt at prøve en bus udover. Det kunne være sindssygt med en bus udover. Bare lige for at se, hvordan en bus vil klare sig sådan der. Okay, den holder lidt skæv der, det er fint, at der er plads til den. Jeg tænker også, at vi godt kunne prøve en lastbil måske, eller et eller andet i dem. Wow, hvad fanden er det her? Nå, det er sådan en kranvogn. Ah, nice. En skraldevogn. Åh, det er OP. Vi skal helt sikkert prøve en skraldevogn udover. Og en traktor. Det lyder mega fedt. Jeg prøver at finde lidt nogle sådan rigtig gammeldags traktorer. Jeg prøver at finde lidt nogle nye ting, vi skal prøve at køre ud over i forhold til, hvad jeg prøvede før. I dag, der prøver vi lidt nogle større ting at køre ud over med dem. Hvad fanden det er, en have? Okay. Jeg har et forklift. Det vil vi også lige videre til at prøve. Vi kan bare se busbiler i den episode her, for vi selvfølgelig bare skal køre fuldt med over festivalbussen. Er det ikke den der for updaten der? Nice, man. Den skal vi også lige prøve. Den ser for grinerne ud. Det er der for festupdaten i online. Mega fedt. Jeg vidste slet ikke, den var herinde. En bulldozer. Det er sgu da, eller hvad? Ja, det er en dozer. Sådan en lille gravkodozer, bulldozer. Mega nice. Den skal vi også prøve. Lad os se, hvad det ellers er. Okay, der er ret mange griner ting herinde, må man sige. Jeg tænker, vi har prøvet tanken nok, og tanken generelt set har det ikke klaret det sådan specielt godt, så jeg tænker bare, at vi prøver. Skal vi ikke lige prøve nogle af dem her, der vi har i hvert fald fået her, så kan vi lige altid lige vende tilbage til senere til nogle af de andre. Jeg tænker også altid, lad os lige starte med subbilen, bare lige for en god ordens skyld. Så inden vi går ind i subbilen, så skal vi selvfølgelig lige hurtigt have givet den noget lidt mere. Jeg tænker bare, at de får os altså bare fuld smadret på i forhold til det her. Altså, jeg kommer til at klare det virkelig, virkelig godt. Vi giver den bare fuld smadret på 200. Jeg sætter lige det her ned, fordi det skal vi ikke have på. Og traction er det meget godt, så kommer vi til at dreje bedre. Men vi kan se, bare når jeg trykker nu. Okay, det er lige for ikke engang tør at trykke. Jeg er næsten bange for at bare bremse her. Når jeg trykker her. Wow. Vi skal altså virkelig være forsigtige, når vi kører ud over med så meget fart her. Men den her. Wow. Okay, sådan der. Det er godt der. Det er en god start, god start. Er det en god start der? Ja. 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 Okay. Godt nok. Lad os give en gas. Oh my god, det føles sygt. Det føles så sygt, mand. Prøv lige at se det indenfra, mand. Åh, det ser du vildt ud. Det ser vildt ud herudefra. Den måde, man bare ser det. Og der er altså rigtig langt ned, som vi kan se. Og plus, at man så rammer her ved huset her. Så vi får bare et kæmpe flyvehop ud over byen her. Jeg ved ikke, for vi lignede lidt, at vi blev bremset derop. Men det gjorde vi altså ikke. Byen, den er totalt mørklagt i dag. Og det er fordi, at hele byen er lukket. Okay, udover jeg... Wow, jeg fløj ud af bilen, mand. Shit, mand. Hvad sker der lige for det? Det der, det var en scene. Ham der står bare sådan, hey, du der, du skal ikke røre min bil, forstår du det? Du skal ikke røre min bil, mand. Ham der prøver at røre min bil, det gider jeg ikke finde mig i. Fattet? Okay, han har en gun. Han har en gun, guys. Okay, det var sådan rimelig godt skud af mig, det der må jeg sige. Okay, lad os lige prøve at tage op igen. I kan se her, det jeg prøvede at forklare jer, det var, at den ligesom starter her på huset, og så kører den altså opad. Det vil sige, at vi når en maksimum højde. Det er det højeste rampe, vi kan komme op på lige pt, hvad der er lavet derude af ramper. Så det er altså rimelig sindssygt. Men altså, det ved jeg ikke, hvis der er nogen, der kan finde ud af at lave en større rampe her, så vil det selvfølgelig være mega fedt, men det tror jeg ikke lige. Det tror jeg, det tager rigtig, rigtig lang tid at lave rampen meget større, end den er lige nu pt. Men det er det i hvert fald den største rampe.
ramp, jeg kunne finde. Så det er den største ramp, spiller. Det, I kan se, hvor lang tid vi bliver bare ved med at gå opad og opad og opad, og vi er først oppe nu. Så det er altså rimelig sindssygt. Jeg tænker, at vi prøver turbussen her. Den virker ret awesome. Lad os håbe på, at vi kan få et ordentligt hop den her gang. Turbus, kan man ikke køre den? Lol, kan man ikke køre turbussen? Nå, det skulle, ja, er dum. Det skulle da fint, at man går ind herover. Lol. Selvfølgelig kan man godt køre turbussen. Åh, det er da sindssygt. Prøv lige at se det der kæmpe der anlæg der. Vi er næsten nødt til lige at drop the beat, mens vi kører. Okay, vi er i gang. Vi starter lige forfra. Ej, der knækker noget af den, mand. Hallo. Knækker der ikke lige noget af den der? Boop, boop. Sådan der. Så er den på plads igen. Okay, sådan der er det meget bedre der. Ja. Åh, den er altså virkelig tung, den her bus her. I kan bare se nu. Wow, okay, lad os lige fyre noget musik til det her, noget partymusik. Wow, wow, den måde den bare sådan hopper, når jeg kører. Det er en af galt, det er en af galt det her, det er en så galt. Vi laver lige et side-flipping hop der, det kunne være fedt. Wow, der, så reder der bare højtaler ned. Altså, vi er stadig på banen i princippet, vi skal bare lige lande på den igen. Det er totalt stunt-bus det her. Jeg faldt ud. Nej, jeg faldt ud. Nej, nederen, mand. Og jeg synes, mand, vi skal lige have sale på, det vi er nødt til. Så er vi i hvert fald på vej op igen til at klare det næste, og det tager sindssygt lang tid at komme op her, fordi den er bare så sindssygt høj, den her. Bussen der klarer det jo, som I kunne se, ikke... What the hell, mand, den bliver bare ved med at gå op. Jeg føler os... Er vi ikke snart oppe? Det tager så lang tid at komme op, det er helt vanvittigt. Men ja, bussen der, den klarer det jo ikke så godt. Det var lidt ærgerligt, det var ellers vores mega fede partybus. Og den blev sådan spoleret. Men lad os prøve den her gravko her nu. Noget jeg... Altså, man kan jo tage... Man kan jo også det der super boost, supercar boost på. Og det tænker jeg faktisk lidt, vi prøver med den her. Prøv at se det her supercar mode her. Det jeg ved ikke engang, hvad der sker, når jeg trykker. Ja, I kan høre, bare høre det der. Der kommer sådan noget ud bag ved den. Så det går... Det er fuldstændig vanvittigt. Okay. Så er jeg klar? Så nu. Så skal vi bare lige rette op her. Sker der noget, eller hvad? Det bliver bremset, eller hvad? Kom nu, for helvede! Are you kidding me? Are you goddamn kidding me, man? Det mener du bare ikke, man? Ej, det er fesen, det her, man. Det er fandme for fesen til mig, det her. Det er det sgu. Ja, lad os lige prøve bussen. Vi starter lige med bussen her. Okay, bussen, den er rimelig awesome. Det er ikke et sekund i tvivl om. Vi har jo det, gerne det der supercar mode på. Okay, ja, det her, det virker. Og det virker sådan lidt for godt, vil jeg sådan sige. Jeg er sgu næsten bange for at se, prøv at se, det allerede være eksploderer jo. Okay, stille og roligt udover. Vi skal bare stille og roligt udover. Vi må ikke tage for meget ud af gangen. Den her bus her, den er tyk, den er tung, og den er langsom. Så nu. Det er godt der. Wow, vi kører hurtigt, prøv at se. Holy moly. Det finder for sådan nogle raketmotorer, når der er vi på den på. Så den er bare fuld menu boost, og så supercar mode, som gør, at den bare kommer til at flyve ud over byen her. Fuldstændig amazing. Lad os håbe på, at der ikke nogen, der... Oh my god, det kunne sige, hvis vi lander på... Kan vi ikke lande på det her tag der? Det kunne være så episk. Land på taget, please. Ej, det er så tæt på, at vi lander på taget. Okay, vi lander på et andet tag i stedet for. Det er sgu bedre, det er en ting. Eller gør vi? Så velkommen. Vi er her både fremme ved destinationen. Jeg håber, at I har haft en god rejse. XD, mand. Ej, vi skal sgu lige ud af den her, det går sgu ikke. Det var fedt at køre med bussen, det vil jeg gerne give det. Jeg vil næsten sige, at tanken måske godt kunne få et forsøg, men så igen, ej, den klarer det aldrig. Åh, det er sådan en missil-lastbil. Holy moly, den skal prøve. Den er nødt til at prøve. Okay, lad os prøve at køre ned på den. Jeg ved, om den så egentlig eksploderer, det er så det store spørgsmål. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Lad os lige teste. Jeg tror, at den her, den kan virkelig køre hurtigt. Virkelig hurtigt. Åh, jeg vil nødig have en missil-lastbil i hovedet. Okay, vi kan ikke rigtig se noget her. Vi må se det indenfra. Det føles totalt sygt at se det indenfra. Jeg skal virkelig kontrere mig for at holde mig lige på banen her. Fordi den er så lang, så går det bare virkelig hurtigt nedad. Oh my god, så nu boys and girls. Jeg tror, det er der galt. Wow. Spørgsmålet er, om den eksploderer, når den lander. Jeg går lige, den bakker. Okay, hvor sker der? Eksploderer den så nu? Okay, ingen eksplosioner, vel? Damn, det kunne ellers have været mega fedt, hvis den eksploderede, da vi landede. Okay, jeg har fundet den her bil her. Den ser ret awesome ud. Prøv lige at se her. Den her bil her, det er et, jeg ved ikke helt, hvad det er, en fremtidsbil, som er skabt af dem, der har lavet den her mod-menu her. Så jeg glæder mig, jeg tror faktisk, den er ret hurtig. Den ser også ret mærkelig ud, men lad os lige prøve den her, og se, hvordan den vil klare det. Nej, please ikke have dårlig start til at starte med. Okay, det er godt, jeg retter den op der. Man kan egentlig også bare lade dem trille ned, men det er ikke sjovt. Wow, det føles altså så sindssygt, når man kører så hurtigt her. Det føles bare helt vanvittigt, det lyder som, den banker mod et eller andet. Jeg håber virkelig, den kan klare det. Kom nu. Wow, vi fløj sådan skævt ud over. Det var sindssygt, det der. Okay,
det er lige før den slår bussen, men bussen, jeg tror faktisk bussen har rekorden rimelig godt gået af en goddamn bus. Altså medmindre den her laver selvfølgelig et eller andet totalt vildt her, det gør den så ikke, men altså bussen har rekorden eller ikke rundt, det er fuldstændig imponerende, at bussen har rekorden, vil jeg sige. Men så får man jo så også den med, kan jeg komme ud eller hvad? Jeg må ikke komme ud, der må du godt ikke komme ud, mand. Sæt, den der mand, hvad fanden er du? Okay, au, mine hænder, au. Noget vi jo heller ikke har prøvet, og noget vi ikke kunne prøve sidste gang, fordi der gik den altså lige direkte ned. Det var, det vi ikke fik prøvet, det var nemlig, prøv at se her, vi fik nemlig ikke prøvet en motorcykel, fordi det virker ikke så godt til, men det kan vi jo gøre på den her. Jeg tror faktisk, man kan flyve sindssygt langt på motorcyklen. Vi skal bare lige finde den gode motorcykel der, den sindssyge motorcykel der, den der fremtidsmotorcykel, den her, den er for vild, den her motorcykel. Lad os lige prøve den. Jeg tror virkelig, vi kan komme op på en mega høj hastighed med den her, især når vi det der boost på det, det der boost der er bagpå. Lad os lige sikre os, vi har det hele på. Okay, vi har det hele på. Vi prøver også lige at smide kilometer per time, eller hvad hedder du. Ja, så vi kan se, hvor hurtigt vi kører ned i højre hjørne. Så prøv lige at hjælpe mig med at se, hvor hurtigt vi kommer op på hastigheden. Nu vil jeg gå ned i kommentarfeltet, lad os skrive, hvor hurtigt vi kommer op og kører. Lad os lige se, hvor høj fart vi kan ramme med den her. Og så lad os lige se, hvad maksfarten bliver. I må lige hjælpe mig med det. Så den maksfart, vi rammer med den her, gå ned i kommentarfeltet og skriv det. Så får vi se, hvor hurtigt vi egentlig kommer til at køre. Jeg tror virkelig, vi kommer til at køre hurtigt. Er I klar? Jeg har brug for jeres hjælp til det her. Er I klar? Jeg er klar til at holde øje. Wow! Okay, motorcyklen har det ikke godt på den her. Come on. Wow, det er sygt der. Jeg kan ikke se det. Vi er vel lever. Det er som om vi er kanguru eller et eller andet. Kanguru motorcykel. Det føles totalt mærkeligt der. Jeg kan ikke se, hvor høj fart vi kommer op på. Jeg kan ikke se det, men det føles totalt mærkeligt. Wow, wow, wow. Det er rimelig ribt, det der lige skidt der, vil jeg sige. Jeg tænker næsten, det må være noget med det der motorcykel at gøre. Jeg kan ikke rigtig se. Wow, prøv lige at se, hvor hurtigt vi kører, mand. Hallo, hvad så? Det er også, fordi vi har det her billede på, men I ser, det er som om den her motorcykel her, den næsten bremser også her, når vi kører. Shit, mand, det er sindssygt, når den kører så hurtigt, mand. Lad os lige prøve at komme op der igen. Den her, den er ret hurtig. Det er en af de også en af de hurtigste biler spillet. Jeg tænker næsten faktisk, måske er den hurtigste bil spillet. Lad os prøve den her bil her. Det kommer til at blive rimelig sindssygt vildt nedad her. Det er i hvert fald en rigtig hurtig bil. Bare, altså, jeg kan knap nok styre den allerede nu. Okay, er I klar til at hjælpe mig med at se, hvor hurtigt vi kommer op på at køre? Jeg har virkelig givet den sindssygt stats nu, Rejs. Okay, hold øje med, hvor hurtigt vi kommer op på at køre nu. Hold øje med det nu, siger jeg til jer. Ej, vi mister kontrollen. Oj, vi mister kontrollen. Nej, det er en lille ommer. Men altså, I kan se der, hvad ramte vi? I har også statsen der. Første gang der ramte vi vel cirka 800, tror jeg. Stille og roligt. Ned her. Og så se det indenfra her. Er I klar til at hjælpe mig? I holder øje, guys. I holder øje. Nej, den drejer simpelthen så meget. Jeg kan ikke styre den, boys, I can't control it, man. Okay, lad os bare se, hvor høj fart vi kommer op på der. Vi bliver nødt til at lige, nu hvor vi allerede har testet det her, og så lige til afslutningen her, vi bliver nødt til lige at teste, hvor høj fart den egentlig kan komme op på. Fordi altså, jeg er rimelig sikker på, at vi kan komme rimelig højt op i fart med den her. Altså, nu, jeg bliver nødt til bare lige teste nu, hvor vi er her i gang. Så hjælp mig lige med at teste her. Vi skal lige have et endeligt resultat på, hvor hurtigt jeg mener, det får det op, når jeg bare smadrer fuld tun på. Lad os bare lige se det, bare lige for sjov skyld. Udover at vi selvfølgelig har testet den her sindssygt fede rampe her. Og husk nu, hvis I gerne vil se flere ramper, smadre lige like-knappen, guys. Det hjælper mig utrolig meget til at vide, om det er noget, I gerne vil se mere. Er I klar til at teste? Vi tester! Jeg ved ikke, hvor høj var den ramte, men jeg ved bare, at vi fløj mega langt ud, og vi røg over den der hegn der. Holy moly, det var fuldstændig insanely vanvittigt, det der, guys. Men dermed er det altså også afslutningen på den her episode her, guys. Hvis jeg synes, det var en rigtig, rigtig god episode, og hvis I gerne vil se flere ramper, hvor vi laver alle mulige eksperimenter og griner en video. Nu kommer der til en hej, jeg spiser mig lige om lidt, det skulle ikke under mig. Men hvis I gerne vil se, at vi laver alle mulige mega fede eksperimenter, ramper og alle mulige sindssyge ting, hvor vi blandt andet også kan køre ned for bjerge, eller komme igennem alle mulige udfordringsparker og stuntparker og alle mulige vanvittige fede ting i det her spil her GTA 5. Så vær sikker på at smadre like-knap fuldstændig således at den eksploderer. Og ellers er der ikke så meget at sige, at hvis du er ny og kan subscribe, så husk selvfølgelig også lige at smide et subscribe, således at du kan holde optaget på kommende videoer. Og hvis du ikke allerede har gjort det nu, så husk også lige at trykke på klokken, for så er du absolut sikker på, at du aldrig går glip af nogen video. Og nu vil jeg skynde mig at logge ud, inden jeg bliver spist. Hej, vi ses, det var Fox Games her. Hej, hej.